Hvor jeg tror ikke, han vil have det. Jeg tror ikke, han vil have det. Det var sådan her. Jeg vidste det. Det var jo sådan, der problemer. Jeg sagde ikke det der, så meget. Så du bedre se det. Han har holdt din kæft, jeg kan have den på samme væg. Kom nu, Steff! Hvorfor ikke bare du kan nødnøje til dig derovre, ja? Hold kæft, det er en prinsessesøv. Men jeg er den, så jeg er der for. Det har jeg jo med hans uden, når du ned og lave det. Jeg tror, du var helt sikkert op. Der vil jeg sige, at synes jeg faktisk, altså det der med at vise, at man sådan det begynder at blive sådan lidt for. Spændt på os, altså jeg må Og uden noget vind til sådan her. Det er virkelig dejligt. Det kan man også mærke på vores kommende med, at vi bare er virkelig glade for at være i den her. Ja. Jeg skal ikke